Vi er på Torup Strand. Så Jan og Johnny, de ejer båden Liv. Det er oppe på Solskærm. De har bestilt en stol hos os, som vi er ved at montere. Det er en Kleman-stol. Og det er måske sgu lidt over mål til sådan et skib som det her, men det ser sgu ud til at fungere, så jeg ved ikke, har du været hen og kigge i den anden ende? Jeg har smidt bord væk, men det er færdigt nok. Ja, så skal jeg køre tilbage. Det er jo det for, om jeg kan komme så langt frem, at jeg kan sidde og kigge på. Den stol, vi havde, den var simpelthen slidt, og ja, vi har nogle gange fået græd over, når vi har haft andre til at lige at sejle, hvis vi skulle, når den var lidt træls, vi kunne ikke komme til at indstille den ordentligt, fordi at der er jo ikke to mennesker, der sidder ens, når vi hiver garn og sådan noget. Så den var jo sådan set blevet indstillet til mig, men det var jo ikke helt lige godt. Men så var en, der skulle sidde lidt højere, og en, der skulle sidde lidt længere frem, og en er sådan noget, og så den er, jamen, jeg har ikke engang fundet ud af at knappe nu, men det kommer jo med tiden. Den her stol, den udmærker sig egentlig bare ved at være en rigtig robust stol. Og så er den her, den er jo de sorte skilt, så det er handskeblødt, det er lækkert at sidde i. Den kan indstilles på alle mulige måder. I hårdt vejr, så sidder man oprejst, så sidder man spændt fast og føler sig godt omklamret. I roligt hver på vej igen, så kan man trykke lidt tilbage, og så kan man hvile sig og slappe af, så det kan forestille det hele. Det her, det er en fantastisk stol. Det er en dejlig stol at sidde i, og den mærker også, at den støtter ryggen og sådan noget rigtig godt. Så jeg glæder mig helt til at komme på hav og så få en prøve af. Og er andre, der skulle have en god skibberstol, så bliver de i hvert fald ikke snydt der. Det er nogle gode folk at arbejde sammen med. I hvert fald for mit vedkommende. Så jeg er glad for stolen, og det er gode folk. Perfekt stol!